Der er ikke noget ukrudt. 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 Hallo YouTube. Palle fra Sikke Ejendom her. Hvis du er ny til vores kanal, så investerer jeg i ejendommen sammen med min kone Sharon. Vi har 10 ejendomme, og den ene af dem leger vi noget værelse ud af. I den her video vil jeg snakke lidt om positiv tankegang. Tænke positivt. Så lad os nu kigge på det her ukrudt, jeg snakkede om før. For satan, det er der stadigvæk. Og jeg havde ellers alle de her positive tanker om, at ukrudten skulle være væk. Men hvorfor er den der så stadigvæk? Hvis vi nu prøver med, jeg har noget affald herover, så lad os prøve den samme taktik. Lad os prøve at tænke positivt. Og så venter vi, og så ser vi, om det her ukrudt det forsvinder i mellemtiden. Så der er ikke noget affald. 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 Det er der stadigvæk. Hvad så med ukrudten? Er den væk? Nej. Den er der også stadigvæk. Og hvis vi venter et år, og vi ikke gør noget, så er der nok mere affald og mere ukrudt. Så det eneste, vi sådan kan gøre med det, det er jo at tage arbejdshandskerne på, rive ukrudten op, fjerne affaldet, køre det på genbrugspladsen. Der vil altid være noget ukrudt, der kommer, der vil altid være noget affald, der dukker op, og så må vi jo fjerne det. Hvis vi vil fjerne det permanent, så er man jo nødt til sådan lidt nogle mere drastiske tiltag, så man kunne grave det her jord op, og så kunne man lægge noget plastik ned og lægge noget ovenpå, som ukrudten ikke kunne gro i. Så har man i hvert fald nogle år, hvor der ikke er noget ukrudt. Det samme det er jo, hvis vi nu går ind og kigger på vores netbank hver eneste dag, og så tænker, det kan være, der er gået penge ind på min konto i dag. Og så går man ind og kigger på kontoen. Der er sgu ikke sket noget. Og så venter man, og så næste dag tjekker man kontoen igen. Og det eneste, der er sket, det er de penge, man har brugt. De er jo så væk på kontoen. Så det samme som med ukrudten og med affaldet. Hvis vi gerne vil have flere penge på kontoen, eller lige pludselig have nogle penge, der kommer ind, så i de fleste tilfælde, så skal man gøre noget aktivt. Jeg ved godt, at man kan købe nogle aktier. Man kan også gå ned og købe en lottokupon, hvis man ikke... Ja, og så kan det jo være, at man vinder. Det kan jo godt være, at der lige pludselig er en dag, så har man mange penge, men man tør ikke sælge sine aktier igen, og så venter man indtil det falder. Man kan også være passiv og vente til, at markedet det er i bunden, og så se, om man kan blive rig af den vej. Eller også kan man gå ind og gøre noget aktivt. Så det vi har gjort, det er, at vi har købt nogle ejendomme. Vi har været aktive i at prøve at skabe noget ekstra indtag, kan man sige. Jeg har ikke været så aktiv med at fjerne det her ukrudt og det her affald endnu, men det kommer også væk. Så aktiv. Aktiv. Hvad mener jeg? Jo, vi købte den første ejendom, og vi vidste jo godt, at den her strategi med at købe én ejendom, det var ikke så smart, fordi det ville sjældent kunne løbe rundt økonomisk og have én ejendom. Så derfor så var planen jo der, at vi skulle købe nogle flere. Men man er jo nødt til at købe den første for at starte, og så skal man jo så helst have en plan for, jamen, hvordan får man flere, for at det her ligesom kan give økonomisk mening. Så for, hvad må det være efterhånden, 5-6 uger siden, så fik jeg jo den her idé med det her med værelsesudlejning, eller det var egentlig en gammel idé fra januar, som ligesom har ligget og luret og arbejdet lidt på sådan on-off, og lige pludselig så begyndte det så ligesom at tage fart. Jeg begyndte at putte noget mere energi ind i det. Det samme med det her ukrudt. Hvis jeg nu putter energi ind i ukrudten, jamen så forsvinder den. Hvis jeg putter noget energi ind i affaldet, så forsvinder det også. Når jeg så putter noget energi ind i et af de her projekter, og ligesom begynder at arbejde på det, gøre noget ved det, jamen så kan det tage form. Og det har jo så udmøntet sig i, at jeg desværre var nødt til at momsregistrere og lave en ny virksomhed, så momsregistrere den i går, fordi omsætningen på det her værelseshalløj, det kan jeg jo godt se, det kommer til at blive højere end 50.000 kroner. Så bare den sidste uge, de sidste 7 dage, har jeg haft, hvor meget, så 4.500 plus 1.500, plus 600, så det er, hvad er det, 5, 6,
ja, lige knap 7.000 kroner har jeg fået ind for det her værelsesudlejning på en uge. Så man siger, det er jo ikke det, der gør mig til millionær, men potentialet er stadigvæk større, så der er stadigvæk det der. Men der kan jeg jo se på min konto, at der går penge ind på min konto, fordi jeg har gjort noget aktivt. Det samme med ukrudten. Ej, jeg kan se, at ukrudten den er væk. Skal vi prøve at se, om den er væk, fordi vi har været passive, og vi ikke har gjort noget? For satan, den er der stadigvæk. Affaldet, det er der også stadigvæk. Så det her med passivitet. Nogle gange kan det godt være, så forsvinder det. Nogle gange, fleste gange, så sker der ikke noget. Men så er vi nødt til at gøre noget aktivt. Og nogle gange, så det vi gør det aktivt, det fungerer bare ikke. Så skal man stoppe. Og det er der, de fleste også går galt, også i forhold til aktieinvestering. Det er ikke kun relateret til at være selvstændig, eller til at have ejendom, eller til, det gælder egentlig med mange ting i livet. Og det er, hvis der er noget, der ikke fungerer, okay, så skal vi stoppe det. Så man kan sige, de gange, hvor man har lavet en fejl, og man siger, okay, jeg har lavet en fejl, so what? Så stopper vi med det, og så fortsætter vi. Men som mennesker har vi en eller anden tendens til, at vi laver et eller andet. Vi tager en beslutning om, at for eksempel, der var en aktie på et tidspunkt, der hed Fingerprint Cards. Åh, det er en fantastisk aktie. Og der er rigtig, rigtig mange, der har taget den her aktie med hele vejen ned, fordi den var jo så fantastisk. Og nu havde de jo puttet så mange penge i den, så hvorfor skulle man give slip på den? Og der skal vi bare prøve at være lidt bedre og ligesom sige, okay, det her, det fungerer ikke. Nå, okay, så har vi lært noget. Har det været dyrt? Men hvis man kigger på, hvad uddannelse koster, så er det sjældent dyrt. Det er det samme, jeg snakker om med vores anden udlejningsbolig. Jeg lærte en hel masse ting, og så var der så lige her med den 10. udlejningsbolig. Jeg var begyndt at glemme det lidt, så kunne jeg lige lære det igen med at lave nogle af de samme fejl. Men vi lærer. Men vi skal helst ikke holde på noget, der ikke virker. Så skal vi ændre vores strategi og gøre noget andet. Vi skal rive det her ukrudt op. Vi skal skabe nogle virksomheder, der ligesom kan generere noget vækst, generere nogle penge. Så lige pludselig kommer der penge ind på kontoen, men de kommer kun, fordi vi gør noget. Hvis vi nu sætter os på vores hænder i 10 år og forventer, at der kommer penge på kontoen, det kan der godt gøre, hvis vi ikke bruger de penge, vi tjener, og vi har et almindeligt arbejde. Men hvis vi gerne vil være selvstændige, gerne vil være økonomisk uafhængige, jamen så kræver det, at vi gør en indsats. Så ligesom her, jeg har knoklet røven ud af bukserne på det her, så de sidste, ja, siden jeg lejede mit soveværelse ud som mit kontor, igen. Og så forventer jeg også inden for den næste halvanden måned at flytte igen, og så skal vi op og se, jamen kan der give økonomisk mening at lave 7 værelser i stedet for, og så videre og så videre. Så det, der virker, det skal vi blive ved med at gøre. Det, der ikke virker, det skal vi stoppe med at gøre. Ja. Og passivitet, jamen det leder så bare til, at der kommer mere ukrudt. Og ikke nødvendigvis flere penge på kontoen. Så det var en lille vlog, hvor jeg ligesom kunne få brokket mig lidt over mit ukrudt. Jeg prøver stadigvæk at tænke positivt, også på mit affald. Nu har det været der en uge, og det er der stadigvæk. Så hvis jeg vil have det væk, så er jeg nok nødt til at tage en trailer og køre det på genbrugspladsen. Øv. Ja, det er der stadigvæk. Så det er alt for mig i den her video. Snakke lidt om passivitet og aktivitet. Så hvis man vil gøre noget, så er det altid godt at være foran. Gør noget, ligesom Colonel Sanders gjorde, da han skulle starte Kentucky Fried Chicken. Så historierne siger, at han var ude 1000 gange og spørge bankerne. Han lavede simpelthen bare cirkler rundt om der, hvor han boede. Og så gik han bare fra den ene investor til den anden investor, indtil han fik et ja. Det samme med den der elpære Edison, som jeg godt kan lide at snakke om. 10.000 måder, man ikke kunne lave en elpære på. Gav han op? Nej, han prøvede bare igen. Der kan man så sige, ja. Nogle gange så er der også det her, ligesom det her 3M-tape, hvis I kender det, sådan noget gult noget, man kan sætte på, og så kan man tage det af igen. Ham, der opfandt det, ideen for ham, det var at skabe noget lim, som man kunne bruge, så man aldrig nogensinde kunne tage ting fra hinanden. Aldrig tage det fra hinanden. Og der kan man sige, det var ikke lige frem det,
han opfandt. Men så tænkte han, han havde det her, som så absolut ikke gjorde det, det skulle, men hvad kan han så gøre med det? Så nogle gange skal vi også tænke ud af boksen. Det samme med den her ejendom, jeg har, hvor jeg leger værelse ud. Jamen, tanken med den ejendom var jo ikke, at jeg skulle lege værelse ud. Det var ikke det, der var meningen. For det var snart halvanden måned er det et år siden, at vi købte den. Og det var ikke meningen, at jeg skulle lege værelse ud. Men det var sådan lidt, okay, det her det var plan A, det fungerede ikke. Nå, så prøver vi plan B, det fungerede heller ikke. Prøver vi plan C, og så stod det lidt tomt i et par perioder. Vi havde noget househacking, så det stadigvæk løb rundt økonomisk, men det er ligesom, så prøvede vi forskellige ting, og så til sidst så fandt vi ud af, at det her det fungerer egentlig meget godt med det her værelsesudlejning. Så man skal ikke give op, men man skal også kigge på, fungerer det her, vi er gang i? Nå, det gør det ikke, så lad os prøve noget andet. Nå, men det var nok alt for mig i den her video. Hvis I kan lide den her slags content, så giv videoen et like. Ellers så er det bare ud i haven, kig på noget ukrudt. Positiv tænkning. Se om det forsvinder. Passivitet. Se om det stadigvæk er der til næste år. Tak fordi I så med. Ha' en rigtig dejlig dag.